der bid? Er der bid? Nej, nå. Hej, hvad så alle sammen? Jeg har fået en ny celle, men det er ikke den celle, jeg forventede, det ville være. Det er ikke særlig god celle. Men se videoen til slut, så finder I ud af, hvilken celle der vi har fået, og hvad der skete med den celle, jeg egentlig havde tænkt mig at få. Nej, der er bid. Hvad så alle sammen, velkommen til endnu en video inden for vores kanal af. Jeg har simpelthen fået en ny celle. Eller, det er jo ikke min celle teknisk set. Jeg har fået adgang til en ny celle. Der kommer lige nogle videoer fra da vi prøvede at tage den med et kæmpe celle. Så kan I se hvad der skete og hvordan vi ikke fik den. Og der var så mange mennesker, det var helt vanvittigt. Der var så mange mennesker. Jeg synes jo nok der kommer flere og flere på. Ja, der er mange ind i forhold til hvad jeg regnede med. Ja. Kan vi løbe den nu? Kan vi godt. Jeg ser ikke nogen vagter. André vælter, men bare alle som kommer ned, så skal nok. Okay, der er mange. Kokke. Okay, slap lige af, mand. Rammer mig, mand. Det. Hvad gik i stykker der? Nej, det kan ikke give hjælp. Der gik min. Nej. Det er jeg. Nej, jeg har den, tror jeg. Og der kommer ind med Diamond. Ja, det er. Kom ud. Hold ham. Bare for smart. Ej, du dræbte mig! Nej. Ej, der står mange, det er helt sindssygt. 1 minut præcis. Der er en, der fik den. Mener du det? Ja, det var ham der, altså. Vi har vores ting, vi mangler vores diamanter, som han skrev, han ville komme med. Og vi har vores Titan ting, og det er bare lækkert. Så vi har simpelthen rykket stort set alle tingene herover. Og det er jo en kæmpe, der er mega meget plads her. Men det er jo som sagt ikke min celle, det er en celle, jeg har fået adgang til. Det er jo Bette Borgs celle, som hjalp mig med at holde tingene i sidste video. Den celle, jeg skulle have snipet, den fik jeg ikke. Der var simpelthen så mange mennesker til den celle der. Det var helt vildt. Det var simpelthen umuligt. Selvom vi havde læggear, og jeg ved ikke hvad. Vi kunne ikke. Det var simpelthen umuligt at tage den celle. Men jeg har simpelthen stadigvæk cellen herover. Den har jeg bare lavet om til en farmcelle. Så nu tænker jeg bare lige, at vi skal høste alt det her weeds en gang. Hele. Jeg har nemlig også oppe i toppen, og nede i bunden, der har vi simpelthen også weeds. Dernede i gang. Bum, så farmer vi simpelthen lige det hele her. Simpelthen så lækkert. Vi får simpelthen så meget brød, så vi kan komme op til A+ rigtig hurtigt. Jeg har også fået en enchanted fiskestang med Unbreaking 2. Jeg ved ikke, om det er noget at være stolt af, jeg har fået, eller et eller andet. Jeg ved ikke, om det er særlig godt. Om der er nogen, der kan skrive det i comments. Er det godt at have en Unbreaking 2 fiskestang? Er det noget, der bliver solgt? Er det noget, der er rare? Er det... Og så videre, ikke? Er der nogen, der kan skrive det i kommentarfeltet? Det kunne være super nice, hvis der lige er nogen, der gad det. Så skal vi simpelthen lige her. Vi har jo 14 dB's, tror jeg det er, i alt. Og vi har simpelthen også item flip. Der valgte jeg simpelthen nogen. Jeg har nemlig optaget den her video en gang, men den optog simpelthen ikke min mikrofon. Det var simpelthen så ærgerligt. Så jeg mistede en halv times optagelse på det. Afhent dit loot. Vi har simpelthen 12 diamanter. Dem tænker jeg bare, vi lægger herind. Og så håber jeg på, at der er nogen, der tager dem. Og så kan vi ligesom vinde flere diamanter. Så det er super nice. Lad os lige, så løber vi lige væk herfra. Item flippet en gang. Vi kan tage vores chemist kit. Det er rigtigt. Det kan vi lige tage. Bum. Vi skal prøve hen og bruge vores poletter en gang. Har der lige en guldpolet og en diamond polet. Diamond polet her engang. Vi skal prøve at bruge den, så vi kan lige få noget godt. Vi får 9000. Nå, det var ikke særlig godt. Det var faktisk det laveste, vi overhovedet kunne få. Det var ikke særlig godt. Så prøve at bruge vores guld, og så se om vi kan få noget, der er lidt bedre måske. Nej, 12,5. Det var ikke særlig godt. Nå. Vi fik simpelthen ikke særlig meget. I min sidste video, der åbnede jeg nemlig 7,5 million in-game penge hver af downplatter. Så hvis I ikke har set den video, så klik op i højre hjørne, kortet oppe i højre hjørne, så kan I simpelthen gå ind og se den video, for det er simpelthen super nice. Så vi vinder. Jeg vil ikke spoil noget, men se videoen.
se videoen, så kan I se det hele. Jeg har simpelthen en farmcelle, så kan vi prøve at gå ind i cellen igen. Vi prøver at gå ind til cellen igen, for vi skal simpelthen have de her tools hen til vores celle. Så vi har nogle pickaxes og sådan lidt. Den ligger ret godt, den her celle. Den skulle også være sådan rimelig meget værd, faktisk, i forhold til, hvor den ligger henne. Pickaxes herinde. Ja, vores bogle ud en gang, og så har vi skåret der, og har vi alle vores seeds, wheat og titan-ting, der ligger derovre. Og vi har simpelthen også flere diamond-poletter, som den kan vi godt lige gå hen og bruge en gang. Vores ting her. Så kan vi lige vores jernøkse derinde. Prøv at tage de her diamond-poletter her. Vi skal prøve at bruge dem. Så vi kan vinde noget. Ej, jeg så jackpotten 2 gange. Hvad sker der lige for det? Og... okay, vi vinder 6. Okay, 26. Okay, det er altså ikke. Vi er altså ved at have relativt mange penge efterhånden her. Og... jeg skal lige få jackpot på den sidste. Det kunne være super nice. Lige prøve her en gang. Jackpotten... nå, den kommer vist ikke. 26.000. Okay, det er altså ikke helt dumt. Hvis I ikke har subscribet nu, så vil det støtte mig rigtig meget. Vi er lige rundet de 70 subscribers. Det er jeg rigtig taknemmelig for. Tusind tak for det. Så gå lige ned og subscribe, hvis I ikke har gjort det nu. Og sådan lidt. Så jeg søger jo nemlig en Matt Chemicell. Så hvis nogen har en Matt Chemicell, de gerne vil sælge, så join min Discord, eller skriv til mig, eller et eller andet. Og så kan vi finde ud af noget. Jeg tror ikke, at det... det kunne jo være meget nice. Så skal vi lige prøve at se. Hvad siger den, når vi prøver at mine? Okay. Lad os lige... nu miner vi simpelthen lige pp-minen en gang. Når vi runder de 100 subs, hvis vi nu endelig gør det, det kunne være så super nice, hvis vi gør det, så kommer der en kæmpe gave ud til alle jer, der er medlem af min Discord. Så gå ned og join Discorden, der ligger link i beskrivelsen. Det kommer nemlig kun til at være holdt på Discorden. Jeg kommer også til at lave en video omkring det, men skynd jer at join Discorden, så er I der nemlig i rigtig god tid. Så tænker vi bare, at vi går helt ned i bunden. Sådan der, og så vi begynder bare at skovle derudad. Hvordan? Okay, det var som om han vidste, vi var der. Okay, fedt. Ja, okay, det glemmer vi simpelthen bare. Jeg har heller ikke noget, jeg kan forsvare mig med, så det var ærgerligt, det der. Det mislykkedes det fuldstændigt, det der. Der kommer lige nogle videoer fra, da vi prøvede at tage den Matt Chemicell, så kan I se, hvad der skete, og hvordan vi ikke fik den. Og der var så mange mennesker, det var helt vanvittigt. Der var så mange mennesker. Det var lidt ærgerligt, at vi ikke fik den, men der var alt for mange mennesker til, at vi egentlig kunne gøre noget. Der var lidt flere mennesker, end vi regnede med. Der var også nogen, der skrev det i chatten, at den var ved at blive ledig, så det var ikke særlig sjovt. Så vil jeg faktisk sige tak, fordi I så med i den her video, og så ses vi bare i næste video. Må I have en rigtig god dag.